Hej, vi skal nu lære, hvordan vi bruger bloggen på hjemmesiden undervisning.hjemmesider.bits. Vi går ned på ikonet Internet Explorer og klikker, kommer på startsiden, går op til stjernen og vælger nu favoritten undervisning i internettet. Så kommer hjemmesiden frem, og her kan vi se menupunktet bloggen. Vi klikker på bloggen. Der kommer nu en side frem, hvor der er en ny menu, nemlig bloggens menu. Punktet herhen med huset, det er hjem eller startside. De andre er datoer, og lad os prøve at gå frem til den 19.3. Vi ser nu, at menupunktet er blevet hvid baggrundsfarve, hvor det tidligere var en gul. Hvis vi går hen til den 8.11, kan vi se, at baggrundsfarven bliver hvid. Men vi går tilbage til punktet den 19.3. Der ser vi, at vi har en overskrift, dagens opgave. Vi kan se, at det er et link, fordi cursoren bliver til en hånd. Og så kommer der nogle opgaver. Man skal gemme 2 hjemmesider som favoritter. Det har vi jo lige lært. Navnene på de 2 hjemmesider, som man så efterfølgende skriver op i adressefeltet. Derefter er der en opgave med Google søgemaskine, hvor man skal svare på et spørgsmål. Hvis man har problemer, kan man altid ringe til mig på mobiltelefon 26 37 89 98. Hvis man har løst opgaverne, går man ind på bloggen igen, går op og klikker på dagens opgaver den 19.3. Vi ser nu, at den samme tekst kommer frem igen, men nede i bunden kan vi se, at der er kommet et felt, hvor man kan sende et besked. Man går ind under navn, skriver sit navn og det nummer, som man har fået udleveret på kurset. E-mailadresse behøver man ikke skrive, så går man ned under indhold og skriver sin besked. Og så videre. Når man har skrevet sin besked, klikker man på send. Hvis vi igen bladrer ned, kan vi nu se, at der er kommet et svar på dagens opgave den 19.3. Det er live nummer 13, da den og den dato har svaret. Jeg har nu oprettet de 2 hjemmesider som favoritter. Det er i store træk, hvordan bloggen virker. Hvis man vil tilbage igen for at få bloggens menu frem, klikker man på tilbage, og vi kan nu se, nu er vi på bloggens startside med velkommen. Som sagt, er der problemer, så kontakt mig telefonisk.